Hej, i dag vil jeg lave en Hunger Games. Jeg spiller en runde, og det gør vi nu. Subscribe for mere. Ja, og det er nu. Ja, jeg har lige startet, og jeg ved ikke hvorfor der er Steve skin. Men jeg ved det ikke. Men ses. Nej, hvad fuck snakker jeg? Jeg mener, vi begynder nu. Så 13 sek en minut. Vi tager bare den her. Jeg vil lige have det kat. Så nu tager vi lige butcher. Oh my god. Ej. Så skal vi bare lige tage alle de her kister. Der er sindssygt mange ting, som I ved, sindssygt. Vi skal bare lave det, så er vi gode. What the heck, kæmpe hoved. Big hit. Ej, kom nu. Kom nu, for fuck's sake. Ej! Fanden. Jamen, jeg bliver her for at nakke de her. Hvis jeg dør, så er det nederen. Lad os snakke nogen, der har dårlige ting. Der er krig. Hold fuck, jeg er bange. Guldrustning. Holy crap, jeg har lidt liv. Og jeg skal dø. Nej. Men den her bliver kedeligt. Jeg skal nok gøre det bedre næste gang, men ses. Og subscribe for mere. Ja, ses. What the heck?